Jeg har vel en idé, men jeg er sgu ikke helt 100% sikker. Ja, det er jeg godt. Hvad er det? Det er for eksempel, hvis man nu tager en robot, og så ligesom giver den en falsk hjerneagtig. Nej. Ja, Hvad ved du om det? tror jeg. At det handler om sådan, hvad robotter kan, og sådan teknologi, sådan teknologiens intelligens. Ja. Nej. Nej, det gør jeg ikke. Jamen, kunstig intelligens, det er vel robotter og den slags. Det tænker jeg er både meget sådan godt for de højere virksomheder. Det tænker jeg ikke er særlig godt. Jeg synes på den ene side, at det er smart, men jeg synes også, at der er mange, der arbejder, fordi at de har en glæde ved det. Så. Men jeg synes ikke, at robotter kan overtage sådan folks job som sådan. Det er en meget god mulighed for cheferne eller ejerne af de fabrikker. Jamen selvfølgelig, det er da meget problematisk, synes jeg. En større arbejdsløshed vil det skulle ikke være godt, hvis robotterne tog over, og det tror jeg kommer til at ske på et tidspunkt. Det er sgu ikke så godt, så kan vi ikke selv få de penge og det arbejde, vi skal udføre. Jamen, det lyder ikke særlig godt, fordi ja, til sidst, så kan det måske overtage hele verden. På nogle punkter ja, på mange punkter nok. Nej, det synes jeg ikke. Ej, ikke helt 100%. I nogle kompetencer er det måske, kan de måske, men ikke 100%. Nej, det kan det ikke. En menneske har ligesom rigtige følelser og... Mennesker har tanker og følelser indblandet, og det har robotter overhovedet ikke. Vildt nok, en robot er jo kunstig, mens et menneske både har følelser og diverse ting. En robot kan ikke adskille følelser. At mennesker har følelser og tanker, og det tænker jeg, at robotter har.